Hey, mit navn er Mathias Opdrup. Vi er taget til metroen for at finde ud af, hvad folk har i ørene. Du ser Ørevox Pop. God fornøjelse. Hvad for en sang hører du? Det ved jeg ikke. Fact Fiction. Med hvem? Det ved jeg ikke. Mads Langer. Ja, ja. Hvem? Cool. Hvad hører du for en sang? Jeg har lige hørt Star Sailor. Ja, med hvem? Altså, det er bandet. Det er bandet, som... Ja. She Just Wept. Okay, fedt. Hvor skal du henad? Jeg skal på McDonald's, og så skal jeg hjem. Hvad skal man have på Mac'en? McFeast. Stor menu. Oh, sådan. Det er favorite. Ja, det er det. Du må have god McFeast. Tak. She just went till her eyes became sore. Undskyld. Nå. Hvad for en sang hører du lige nu? Sorry? What song are you listening to? Ida, maybe I like it. Okay, cool. Where are you from? Nepal. Maybe I like it. Hvad for en sang hører du lige nu? Made to be old. Here we go magic. Ja, fedt. Hvor skal du hen af? Jeg skal ud på stedet. Ja, fedt. Og ryge noget pind. Ja. Hvad for en sang hører du lige nu? Hvordan vil du lave hende med Top Gun? Okay, fedt. Hvor er du på vej hen? Jeg er på vej herop, skal mødes med hende. Okay. Hvordan vil du lave hende? Hvad for en sang hører du? En af det. Må jeg høre? Trains. Der er meget god gang ind. Ja, det er meget godt. Hvor er du på vej hen, ikke? Ja, hjælp. Ja, hvor har du været? Ja, jeg har været på Amager Strand. Fuck, hvor lækker. Du har også fået god tagen. Ja, man skal passe på, at den bedre solen. Ja. Hvad siger du? Hvad spørger du noget? Hvis du måtte udrydde et band i verden, hvad skulle det så være? Denne unge fyr vil gerne udrydde nogen, men hvem vil han udrydde? Velkommen til Headset Get. Du får nu 3 svarmuligheder. Vil han enten udrydde Medina? Eller vil han udrydde Slipknot? Eller vil han udrydde The Antwoord? Hvad vil du udrydde? The Antwoord. The Antwoord? Okay. Check ud. Tak for denne gang. Vi ses næste gang, der er Ørevox Pop. Bare Ørevox Pop. Ørevox Pop. 1, 2, 3. Ørevox Pop. Ørevox Pop.